så skal du sove igen. Det er også blevet lidt sent her, efter vi er kommet fra Rigsanden. Ja, far. Jeg er bare meget, meget, meget træt nu. Hvad er klokken? Den er 10:45. Ja. Det er bare, fordi jeg er så træt. Ja, det er også ked af, skat. Min far er jo ældste. Og der var det der vigtige møde, som jeg var nødt til at overvære, efter vi havde sunget sangen. Så jeg er ked af, at far lå der stå derude og vente. Men det er jo et vigtigt job, far har i menigheden. Ja. Okay. Men nu skal jeg læse en historie for dig fra min bog om Bibelen. Ja, far, man, det er bare... Kan vi undgå at høre om Harmageddon og dæmoner og Satan i den her historie? Ja, der er ikke så meget med Harmageddon og dæmoner. Men der er noget om udslettelse. Okay. Det er historien om Lots kone. Nej, hende der blev til en saltbøsse, far. Nej, hun blev til en saltstøtte. Nu skal du høre hele historien. Lot boede i Kanaan sammen med Abraham, der var hans onkel. På et tidspunkt havde Abraham og Lot så mange dyr, at der ikke var plads til, at de boede samme sted. Abraham sagde til Lot, vi kan ikke længere bo så tæt på hinanden. Vælg, hvor du gerne vil tage hen, så tager jeg den modsatte vej. Var det ikke uselvisk af Abraham, at han lod Lot vælge først? Jo, men far, kunne der virkelig være så mange dyr i Kanaan? Kanaan, skat. Kanaan var et land, hvor der boede nogle kananæer, som var efterkommere af Kam. Kan du huske historien, jeg fortalte dig om, hvor Noah havde drukket sig fuld, og så var han nøgen, og så så Kam hans nøgenhed, og så forbandede Noah Kams søn Kanaan, så han fik det her land, hvor alle hans efterkommere skulle bo i? Ja, det lyder altså bare som, det var den mærkeligste historie, far. Ja. Men var det der uselvisk, du siger, Abraham og Lot vælge først, fik de der kananæer så også lov at vælge, om de ville have dem boende? Nej. Kananæerne, de skulle jo udryddes, de var blevet straffet af Gud, fordi deres forfar havde set deres far nøgen. Så derfor var det på sin plads, at Jehova han også lod israelitterne indtage landet senere hen, for de hørte jo ikke til Guds folk. Nej. Okay. Men hør nu videre, hvad der sker med Lot. Lot lagde mærke til en smuk del af landet i nærheden af byen Sodoma. Der var masser af vand og grønt græs til dyrene. Så han valgte det sted og flyttede dertil med sin familie. Folkene i Sodoma og i nabobyen Gomorra var meget onde. Faktisk var folk så onde, at Jehova besluttede at ødelægge byerne. Men han ville gerne redde Lot og hans familie, så han sendte to engle for at advare dem. Skynd jer, tag ud af byen, for Jehova vil ødelægge den. Nå, altså, de må altså virkelig have været onde, siden Jehova han ville ødelægge hele Sodoma og Gomorra. Sodoma og Gomorra, Lukas. Ikke sodavand og Gomorra. Ja, okay. Ja, folkene var virkelig onde i Sodoma og i Gomorra. Hvordan onde, far? Hvad gjorde det? Ja, det kan vi måske læse senere i selve Bibelen. Nu skal vi gøre børnehistorien færdig først. Lot tog ikke afsted med det samme. Han blev ved med at udskyde det. Så tog englene fat i Lot, hans kone og deres to døtre, og førte dem ud af byen. Englene sagde, løb, flygt for livet, og se jer ikke tilbage. Hvis I ser jer tilbage, vil I dø. Nå, men hvorfor skulle de dø? Fordi de så sig tilbage. Jeg mener, hvis der er masser, altså ligesom her, hvis der er noget fyrværkeri og alt muligt andet, der foregår udenfor, så kan man da ikke lade være med at kigge på det. Nej, men det er i overført betydning, skat, at man ikke skal se sig om efter den verden, der bliver ødelagt. Man må ikke savne noget.
Man må ikke være ked af det. Man skal kigge fremad, ind til den nye verden. Nå, okay. Det spejlede bare lidt synd for godmorgen. Godmorgen, skat. Ikke godmorgen. Men hør nu her, hvad der sker. Da de kom til byen Soar, lod Jehova det regne med ild og svovl ned over Sodoma og Gomorra. De to byer blev fuldstændig ødelagt. Fordi Lots kone var ulydig mod Jehova og så sig tilbage, blev hun til en saltstøtte. Lot og hans døtre må have været meget kede af, at hun var ulydig. Men de blev reddet, fordi de havde været lydige mod Jehova. Hvor var de glade for, at de havde gjort, som han sagde. Ja, altså ved jeg godt. Jeg synes alligevel, det var lidt synd, og så skulle blive den der saltbøsse. Undskyld, saltstøtte. Bare fordi hun kiggede sig tilbage. Det var da også synd for Lot og for hans piger. Ja, det var synd. Men så kunne hun jo bare have været lydig. Det er så vigtigt at være lydig mod Jehova, og når han siger, at man ikke skal vende sig om, så skal man ikke vende sig om. Ja. Men far, det er bare, er det historien? Jeg synes bare, når vi har været til stævne, så har der været lidt nogle andre detaljer fra Bibelen. Jo, der står der nogle andre detaljer i Bibelen også. Men det tror jeg ikke er for små børn som dig, Lukas. Jamen, vi har fået at vide, at vi skal læse hele Bibelen, og den er inspireret af Gud. Så bare, jeg vil gerne høre den her rigtige historie. Nå, det er nu ikke, fordi den her historie ikke er rigtig. Den er bare lidt mere børnevenlig. Må jeg ikke have lov til at høre, hvad der står rigtigt i Bibelen? Jo. Der er faktisk også nogle henvisninger hernede under. Prøv at læse det, far. Okay. Så slår far her op på sin iPad. 1. Mosebog kapitel 19. Der står: To engle kom til Sodoma om aftenen. Lot sad i Sodomas byport, og da han så dem, rejste han sig for at gå dem i møde og bøjede sig med ansigtet mod jorden. Og han sagde: Mine herrer, vil I ikke nok komme med hen i jeres tjeners hus og blive natten over og få jeres fødder vasket? Så kan I stå tidligt op og rejse videre. Til det sagde de: Nej, vi overnatter på torvet. Men han pressede dem så meget, at de gik med ham hjem. Så lavede han et festmåltid til dem og bagte usyrnet brød, og de spiste. Nå, han var da meget flink, ham Lot der. Jo, men det var også to engle, der var kommet ned. Dem skulle man jo behandle ordentligt, Lukas. Ja, det er rigtigt nok. Så står der her i vers 4: Inden de lagde sig til at sove, kom en stor flok, alle mændene i Sodoma, fra dreng til gammel mand, og omringede huset. Og de blev ved med at råbe til Lot og sige til ham: Hvor er de mænd, der kom til dig i nat? Kom ud med dem, så vi kan have sex med dem. Nej, far. Nej, det var... Det, altså, alle mændene fra hendes mor til gamle mænd, de vil have sex, som du har fortalt mig om. Ja, det var meget ondt, Lukas. Det var også helt sindssygt, at helt by faktisk, alle drengene, og alle små drenge og gamle mænd, det har været mange. Hvor ville de bare have sex med englene? Ja. Nå, hvad skete der så, far? Ja, så står der her i vers 6. Lot gik ud i døråbningen til dem, og han lukkede døren bag sig. Han sagde: Jeg beder jer, mine brødre, gør ikke noget, der er så ondt. Jeg har to døtre, som ikke har været seksuelt sammen med nogen mand. Lad mig føre dem ud til jer, så I kan gøre med dem, hvad I vil. Men I må ikke gøre mændene noget, for de er gæster i mit hus og under min beskyttelse. Nej.
far, hvad er det der for noget lort, han siger der? Ja, det var fordi, at jamen far, han tilbyder, at hans døtre skal blive masse boldtaget. Det er ikke et ord, vi bruger, Lukas. Men han tilbyder dem, at alle mændene kan være seksuelt sammen med hans jomfruelige døtre, ja. Jamen far, det der er endnu mere ondt, eller det, jeg ved ikke, om det er endnu... Det er da skrækkeligt. Hvorfor siger jeg Lotte det? Ja, det kan være lidt svært at forstå, Lukas, men det var jo fordi, at han ville vise en respekt over for englene. Jo, men lige frem og så sige, at værsgo her, tag mine små pigebørn. Det kunne englene, der var der en historie om en engel, der slog 185.000 assyrer ihjel, det kan huske, de har snakket om nede i rigsalen. Så de ville da være seje nok til at bare slå dem alle sammen ihjel lige frem, at de skal stå der og se på, at hans egen døtre bliver masse voldtaget far. Ja, men det viser jo bare, ligesom historien med Abraham, der ville ofre Isak, at Lot, der også var en gudsmand, var i stand til at gøre hvad som helst for at beskytte Jehova og hans engle. Jo, jeg synes bare alligevel, at give sine egne børn til sådan nogle sindssyge mennesker, der står og råber uden for huset. Ja, men det skal du nok ikke tænke så meget over, Lukas. Det er, hvad der skete. Blev de så voldtaget, far? Nej, nu skal du høre, hvad der står videre her i vers 9. Flyt dig, sagde de, altså mændene til Lot, og tilføjede. Denne ene udlænding er kommet for at bo her, og så våger han at dømme os. Nu vil vi gøre noget endnu værre med dig end med dem. Og de trængte ind på Lot og ville slå døren ind. Så rakte mændene i huset hænderne ud efter Lot og hævde ham ind, og de lukkede døren. Men mændene ved indgangen til huset slog de med blindhed, fra den mindste til den største, så de var ved at slide sig selv op i et forsøg på at finde døråbningen. Nå, så de der mandeengle, de gjorde dem bare blinde alle sammen? Ja, og det var jo også godt, for så blev hans døtre jo ikke voldtaget. Nej, det kan man selvfølgelig sige. Men hør nu, hvad der står videre i vers 12. Så sagde mændene til Lot, altså englene, der havde transformeret sig til at blive mænd. Har du ellers noget familie her, svigersønner, sønner, døtre eller andre slægtninge, så tag dem væk herfra. Vi vil nemlig tilintetgøre stedet, for Jehova har hørt de høje klageråb mod indbyggerne, og Jehova har sendt os for at tilintetgøre byen. Lot gik derefter ud og talte med sine svigersønner, der skulle giftes med hans døtre, og han blev ved med at sige, skynd jer væk herfra, for Jehova vil tilintetgøre byen. Men hans svigersønner troede, han lavede sjov med dem. Nå, men faktisk, det forstår jeg slet ikke nu, fordi så hans svigersønner ville de så også være med til at voldtage deres forlovede? Nej, hvorfor siger du dog det, Lukas? Fordi du læste før, at den store flok mænd, der kom, der stod det jo, det var alle mændene i Sodoma, der kom for at voldtage dem fra dreng til gammel mand. Så må det vel også være også de der svigersønner. Nej, der tror jeg, du overfortolker. Jeg tror lige svigersønnerne, de har nok ligget derhjemme og sovet. Nå, men det er bare fordi, der stod alle. Ja, Lukas. På nær lige svigersønnerne. Men uanset hvad, så er de svigersønner, de ville ikke med, fordi de troede, at englemændene, de laver sjov. Ja, og så er det, de flygter. Der står her i Bibelen, ved daggry begyndte englene at skynde på Lot. De sagde, hurtigt, tag din hustru og dine to døtre med dig, så du ikke bliver fejet bort, når byen bliver straffet for sin søn. Men han blev ved med at tøve, så mændene greb ham og hans hustru og hans to døtre ved hånden, fordi Jehova havde medfølelse med ham.
og de førte ham uden for byen. Så snart de havde ført dem ud, sagde en af dem, flygt for livet, se dig ikke tilbage og stå ikke stille noget sted på slitten. Flygt til bjerglandet, så du ikke bliver faret bort. Og så står der videre vers 23. Så lod Jehova ild og svovl regne ned over Sodoma og Gomorra. Det kom fra Jehova, fra himlen. Sådan tilintetgjorde han disse byer, ja hele sletten, sammen med alle, der boede i byerne, og de planter, der voksede der. Men Lots hustru, der var bag ved ham, så sig tilbage, og hun blev til en saltstøtte. Nå. Jamen, så. Men far, var det så også de små piger og børn og kvinderne? Hvad mener du, Lukas? Jamen, det var fordi, jeg stod jo, at Sodoma og Gomorra, det var jo mændene, der var onde, der ville have sex med alt og alt. Og nu blev hele byen ødelagt, også kvinderne og de små pigebørn og babyer, der ikke har gjort noget ondt. Hvorfor skulle de så ikke reddes? Nej, for hele byen var jo ond, Lukas. Jamen, det er bare fordi, hvis der nu havde været nogle små babyer, og lad os bare sige, at små drenge også var sådan nogle seksuelle væsener, så var de små babypigebørn, hvorfor skulle de så slås ihjel? Jamen, det var fordi, at Jehovas retfærdighed, den rækker langt ud over. Jamen, jeg kan ikke helt forstå. Lukas, nu skal du ikke tænke så meget over det. Det vigtigste her, det er, at Jehova straffer alle, der begår onde ting, og han udsletter det fuldstændig, ligesom han gjorde med vandfloden. Ja, først var det med vand, og så var det med ild. Og næste gang, så ved man ikke, hvad det er, han vil bruge. Nej. Men hvad skete der så med Lot og hans to døtre? Hvor flygtede de hen? Op i bjergene, og hvordan kunne de leve deroppe, far? Jo, der står også noget her i Bibelen, men nu tror jeg, det er på tide, at du skal sove nu, Lukas. Nej, far, jeg er faktisk lidt spændt på, hvad der sker med Lot og hans døtre. Kan jeg ikke bare få lov til at tage en lille smule historie mere fra Bibelen, far? Jo, det kan vi godt, Lukas. Der står her i vers 30. Senere forlod Lot Zoar sammen med sine to døtre og slog sig ned i bjerglandet, for han var bange for at bo i Zoar. Og han boede i en hule sammen med sine to døtre. Den ældste sagde nu til den yngste, vores far er gammel, og der er ikke en mand i landet, som... Som hvad, far? Ja, der... Ja, er du sikker på, at du ikke skal sove nu, Lukas? Nej, far. Som hvad, sagde den ældste datter? Den ældste datter sagde nu til den yngste, vores far er gammel, og der er ikke en mand i landet, som vi kan få børn med, sådan som det er almindeligt på hele jorden. Kom, lad os give vores far vin at drikke, og lad os ligge med ham og føre vores fars slægt videre. Nej, far. Ja, den nat blev de ved med at give deres far vin at drikke. Så gik den ældste ind og lå med sin far, men han sansede hverken, at hun lagde sig, eller at hun stod op. Altså, bare lagde sig med sin sinde, eller hvordan? Sov hun bare der og snokboblede, eller hvad? Nej, de skulle jo føre slægten videre, der var jo ikke andre. Men så derfor blev hun nødt til at... Så skulle hun have sex med ham, mens han var fuld, far. Ja, det blev hun nødt til. Men nu læser vi lige hurtigt videre. Næste dag sagde den ældste så til den yngste. Jeg lå med min far i nat. Lad os også i nat give ham vin at drikke. Går du så ind og ligge med ham? Og lad os føre vores fars slægt videre. Nå. Også den nat blev de ved med at give deres far vin at drikke. Så gik den yngste ind og lå med ham, men han sansede hverken, at hun lagde sig, eller at hun stod op.
Begge Lots døtre blev gravide med deres far. Far, det lyder da mærkeligt. Man må da ikke have sex med sin far eller med sin mor. Det er så forkert, som det kan være. Ja, det var også forkert af dem. Men blev de så ikke straffet? Jehova, blev han så ikke sur og udstødt den, eller gjorde noget, straffer noget ved dem? Nej, det var meningen dengang, Lukas, fordi der var jo, ja, morbitterne, de stammer jo fra den ældste datters første barn, der hed Morab. Han er stamfar til morbitterne, og så den yngste, hun fik en baby, der hed Ben Ami, og han er så stamfar til ammonitterne, og så der kom jo mange mennesker ud af det, og Jehova, han godkendte det, fordi at altså, man kan bare ikke forstå det der incest. Ja, incest. Det var fordi, at de var så tæt på fuldkommenheden. Og det var fordi, at Noah jo var en hellig mand, fordi han blev omtalt som en hellig mand også af Jesus, så han har jo ikke gjort noget forkert. Ja, det var bare fordi, at han var jo Guds, han var jo retfærdig mand, og så det var ikke fordi, at han... Jamen far, det må da indrømme, far, det lyder altså lidt, det lyder altså meget mærkeligt nu, den historie der. Ja, jeg vil ikke indrømme, den lyder mærkeligt, for det er Guds ord, Lukas, det er Guds ord. Og den skal vi stole på, og der er også en mening med det, som vi ikke forstår. Og det er også fordi, Lukas, at vi er ufuldkomne. Vi forstår ikke så meget, som hvis man bliver fuldkommen. Så når engang du kommer ind i paradiset, og du har fået en fuld forstand tilbage, så vil det hele give meget mere mening. Vi forstår bare ikke Guds store gerninger og hans retfærdighed så meget endnu, som vi kommer til. Så du må lære at vente på Jehova, Lukas. Vente på Jehova? Ja, så må jeg være tålmodig, far. Ja, så må det være tålmodig. Men nu er det blevet meget sent, Lukas. Læg dig nu ned. Sådan der. Ja. Og så lige dynen her. Og hænderne over jer. Sådan. Og læg dig nu ned og sov godt, og drøm om den tid, hvor at alt det, som vi ikke helt forstår nu, at det vil blive åbenbaret for os i paradiset. Jamen, far, jeg glæder mig til at spørge Lots døtre om, hvordan det var, og hvorfor. Ja. Luk nu dine øjne. Sådan. Godnat, Lukas. Godnat, far.